I Juni-PC-kørekortet præsenterer vi temaer fra faghæfte 48, IT og mediekompetencer i folkeskolen, og giver et bud på, hvordan disse kompetencer kan udmøntes i trinmål til skolens indskoling, mellemtrin og udskoling. Temaer og trinmål præsenteres ved hjælp af programmet MindMeister. Prøv lige at hoppe ind i produktion og formidling. MindMeister er et mindmap-program, som giver mulighed for at folde de enkelte dele ud i flere lag. Jeg kan godt nøjes med mindmappet her på siden, men jeg har også mulighed for at se det i MindMeister. Jeg klikker lige her. Det giver lidt flere muligheder. Her i MindMeister har jeg også mulighed for f.eks. at eksportere og udskrive mindmappet. Jeg vil også kunne logge mig på som bruger og tage en kopi af mindmappet og lave mine egne tilføjelser. Første lag i hvert tema udgøres af nøgleord eller krav, som er udledt fra faghæfte 48. Altså for eksempel samle information og målgruppe. Men hvad ligger der i de enkelte krav? Det er nødvendigvis et vurderings- og fortolkningsspørgsmål. Vi folder det ud ved at stille en række igangsættende spørgsmål, som man naturligt stiller, når man arbejder med at tilrettelægge undervisningen. For eksempel her ved samle information. Hvor finder du information, som kan bruges til din egen produktion? Hvordan gemmer du informationen? Osv. Til hver krav har vi formuleret et trinmål til henholdsvis indskoling, mellemtrin og udskoling som note. De gemmer sig ved kravene her. Målene for udskolingen svarer til den formulering, der er brugt i faghæfte 48. Det er altså slutmålene for elevernes IT- og mediekompetencer inden for hvert fag. Trinmålene til indskoling og mellemtrin er skridt på vejen til at nå slutmålene. Så at eleverne kan gemme informationer og egne produktioner lokalt og i netværk er et skridt på vejen til, at de kan samle tilgængelig information. Du kan også se en samlet oversigt over trin og slutmål i en tabel under hvert tema. Jeg springer lige tilbage til vores egen side. Kommer det hernede. Formuleringerne er rummelige og lægger ikke op til afkrydsning, men til vurdering ud fra den faglige sammenhæng. God fornøjelse.